Velkommen til Idrætscenter Vendsyssel i Vrå. Nordjyllands nyeste og mest moderne idrætscenter. Med to idrætshaller, café, motionscenter og mødelokaler, er Idrætscenter Vendsyssel det naturlige mødested for sportsfolk på alle niveauer, foreninger, erhvervsfolk og private, såvel som offentlige institutioner og virksomheder. I Idrætscenter Vendsyssel tilbyder vi alt fra holdsport, som for eksempel fodbold og håndbold, til gymnastikformer som pilates og zumba. I motionscentret kan du selv vælge, om du vil cykle, løbe, ro eller styrketræne, alene, på hold eller sammen med en af vores dygtige instruktører. Idrætscenter Vendsyssel i Vrå er også et oplagt valg til afholdelse af større arrangementer, kurser og konferencer. Mødelokaler og idrætshaller er udstyret med moderne lyd- og lysanlæg, og vores fleksible og engagerede medarbejdere hjælper gerne med alle de praktiske opgaver. Har I behov for overnatning, tilbyder vi også 14 velindrettede og komfortable dobbeltværelser med eget bad og toilet. Idrætscenter Vendsyssel. Vi glæder os til at byde jer velkommen.